Han er jo stjernepsykopat. Og vi skal have mindre forældrene. Jeg kan jo ikke have et barn. Han er med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rest, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Er han død? Har du slået mig ihjel? Det gør mig sådan som mig. Jeg skal bare være en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort noget. Tænk at han kom. Jeg skal nok få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis vel. Jeg har intet gjort. Hvad søren er blevet kidnappet, tror jeg, hvis du har livet om det? Hvad fanden er det, hvis du har fucking givet mig stikket? Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han er ikke død. Alt er fint, det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå? Menneske, mand.